Vi glæder os rigtig meget. Vi er en forholdsvis nystartet gruppe, eller meget nystartet, så det er vores første projekt. Det glæder vi os til at komme i gang med. Jeg tror også, I forventer, at det bliver rigtig spændende, at der er så mange grupper, der skal spille en masse fantastiske teater på en gang, så det ligesom bliver et samsurium med en masse lækker teaterguf på sådan komprimeret. Det synes jeg er dejligt. Eller det synes vi er dejligt, tror jeg. Ja. Har I været på Vildskud før? Vores instruktør har. Jeg tror godt, man kan forholde sig til sådan selve historien, men jeg tror også, man bliver overrasket. Okay, hvordan overrasket? Altså man kan sige, at det er en klassisk kærlighedshistorie, som jeg har set tusindvis af gange før, men jeg synes, vi har fundet nye måder at gribe den an på. Det handler om en mand og en kvinde. Det handler om en mand og en kvinde. Vi spiller alle sammen mand. Allerede bliver det jo mig, der vil til. De spiller alle sammen mænd. Og det er det, der er egentlig det sjove ved det. Vi spiller alle sammen mænd. Og mandens skyggeside, der er lidt sjovt.